Buff! Et stykke warm wax. Det er første gang, hun kommer til at prøve det. Så nu går jeg ud i køkkenet. Og så varmer jeg det sgu lige op til hende. Jeg håber fandme, det kommer til at gå ind på hende. Jeg håber, det bliver sjovt. Cozy couple! Er du klar til, at vi får vokset det? Jeg skal lige læse, hvad fanden er, man gør. Jeg kan godt lide, at du varmer det, og så læser du manualen bag. Nej, men jeg har læst det før, men jeg vil lige læse det igen for at være helt sikker. Den startede med at sige, at der er sådan en lille blå indikator herpå, som man måske kan se. Ej, den er meget sort herpå. Men... okay. Og til at starte med, når jeg satte den ned i, så stod der NO! Udråbstegn. Det er nok et tegn på, at det var for varmt, gik jeg ud fra. Men jeg har rørt i det et stykke tid nu. Og nu kommer det ikke tydeligt frem mere overhovedet, så nu er det ikke for varmt mere. Så nu er det lidt for varmt? Nej, nu er det jo bare, som det skal være i stedet for, jo. Så er det bare herrevarmt at få på. Yes! Det var step 1. Påfør voksen i tynde lag ved hjælp af spatlen i hårets vokseretning. Så det betyder alle retninger. Den vej. Og den vej, og den vej. Nej, det er fordi, at de er blevet krøllet. Det er nedad, ikke? Ja, men det er den vej. Det er nedad. Okay, og jeg har også lavet min research. Jeg har faktisk siddet og kigget video allerede for at gøre mig klar til det. Så jeg er faktisk rigtig godt forberedt. Okay. Er du bange? Ja. Glæder du dig? Ja, det gør jeg også. Det er mixed feelings. Shit. De her ben her. Hvad er det? De skal vokses. De er sat mig også brug for det. Hold da kæft, det bliver langt. Jeg tror aldrig, jeg har set dem så lange hår på benene før. Nej, det er der nok en grund til, fordi jeg ikke kan lide at have det. Har du smagt på det? Nej. Selvfølgelig har jeg slet ikke smagt på det. Sukker, er I klar? Er I klar derude? Nej. Ah! Nej. Ah! Nej. Ja. Nej. Hvor starter vi? Bare op ved her. Og så ned. Okay. Og så tager... er det varmt? Nej, det er okay. Og så tager de smørt ud i, i sådan et tyndt lag. I'm so scared. Åh, det gør ondt. Så er det fordi... det gør ondt at få det smurt ud. Og så... så prøver vi det her. Ah, er I klar? Er du klar? Og så tager jeg fat her. 1, 2, 3. Du skal ikke tælle. Nu. Sådan der. Oh fucking god. Gjorde det ondt? Gjorde det ondt? Vi er klar igen til runde 2. Ja, jeg er 100% sikker. Okay. Ej, du nyder det her. Ja, jeg gør sgu da så. Satan, du er. Okay. Oh, Jesus. Så vi Hvad? Au! Hvor er det jeg er ikke med på det her mere. Det er jo næst. Kæft, det er sjovt. Not cool, man. Not cool. Hvor fører vi den næste? Nej. Er I klar? Er I klar derude? Gør det nu, mens det er varmt, mand. Ja, det skal jeg nok. Nej. Jeg er ikke klar. Det bliver ikke sjovt. Jeg har ikke lyst. Det gør ondt. Er du klar? Det bliver ved med at gøre ondt. Du kan godt stoppe med at gøre ondt. Min ben, det er de slet ikke fan af. Wow! Du slår os fuldstændig ud på det. Jeg ved jo også, hvis man klasker på låret, så bliver jeg jo mega rød. Prøv lige at tjekke de ben her. Prøv at se det. Prøv at se, hvad lige knopper hun får efter det. Har du det også sjovt? Nej. Det kan ondt. Det her, det er fucking sjovt. Det er smerte. Hvor er det godt. Skal jeg fortsætte? Jamen, du skal også øve dig lidt i det, fordi hvis du sådan blev god til det, så var det meget smart. Spørgsmålet var bare, kunne man måske have blødgjort min hud lidt først, og nej, sådan lige gjort det lidt mere klart, for det gør mother fucking au, siger jeg bare. Jeg ved ikke, om du sådan har prøvet at brænde din hånd før. Så men, okay. Skal vi fortsætte? Ja, okay. Det er jo svært at vide, om det er så varmt eller ikke. Men der bare står no. Hvad skete der? Det er en dårlig job. Det gør næs. Mit ben, de kommer til at se smadret ud. Måske skulle du selv prøve. Resultatet indtil videre. Useless. Sådan her resultatet indtil videre. Sådan en halv plukket høne.
Ja. Jamen, jeg kan lige øve mig på, på dit ben, hvis det er. Det er lidt nemmere, på dig selv, ja. Jamen, jeg skal jo, det skal jo rykkes. Okay, okay, vi er helt enige, du skal ikke øve dig på mit ben. Din mave? Nej. Lår? Nej. Nums? Nej. Bryst? Nej. Eller du skal øve dig på mig. Hvorfor ikke? Men der er et sted, hvor det er. Altså, bare et lille, et lille stykke. Nej. Det vokser ud igen. Ja. Ja. Nej. Altså, kan vi lige prøve på den ben? Okay, hvis du er sådan en stram, så synes jeg, vi har gjort meget godt. Jamen, det er også det. Det er jo ikke fordi, der ikke... Jamen, så kan jeg godt putte noget på det også. Ej! Ingen problem. Okay, men så tager dig lige sammen, ikke? Jeg er ikke sikker på, at jeg er klar til at få fordelt smerten ud på det næste ben også. Hvorfor gør jeg det her mod mig selv? Det gør jeg heller. Hvorfor gør du det her mod mig? Jeg tror, du elsker mig. Fordi du har bedt om det. Men hvad så, hvis jeg siger stop? Så er det for sent, for det sidder på nu. Og det skal igen. Det er ikke... Au! Og man kan godt være, at man kan få det af med vand, men det er ikke lige så sjovt. Hvad har du taget røv på mit ben, mand? Kom lige nu på, du skal på med det samme, mand. Yes. Og så pres alt, hvad du kan. Ja, jeg skider snart, så hårdt pres her. Jeg har jo allerede skidt på mit ben, kan man altså lige så. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Det der lille frygt. Det blev meget bedre den her gang. Det kan vi godt fortsætte, det der. Nej. Det gik meget bedre. Nej, det er stadig ikke. Det forsvinder ikke helt. Nej. Jeg kommer her med det nu. Nej. Jamen, så... Kom med det ben. Det gik sgu da meget godt den her gang. Det gik meget bedre end før. Nej. Jo, jeg lærte det stille og roligt nu. Nej. Nej, kan ikke bare... Nej. Oh, shit. Oh, nej. Det var du ikke, det der. Nej. Du lærer også bare at se bort fra, at jeg sidder og siger au. Jeg hører ikke noget. Jeg aner ikke, hvad du sidder og siger. Er I klar? Nej. Så gør vi det. Nej. Og så, øj, nej! Pas hårdt, ellers så tager den ikke fat. Hvorfor siger jeg det? Hvorfor au? Fordi du gider ikke igennem det flere gange. Jamen, jeg gjorde det ikke endnu. Når først der jeg gjorde det, ja tak. Det bliver meget pænere. Gider du godt sidde og slappe af? Nej. Jeg synes, du pylder lidt lige nu. Og du skal ikke gøre det for mig. Gør det virkelig så ondt? Gør det så ondt? Au, ja. Prøv at se, hvor pænt det bliver nu. Oh. Meget pænere. Men det bliver jo pænt. Men det bliver jo pænt. Der skal vi også lige fikse noget. Behøver vi? Fordi, altså... Jeg har ikke noget imod at have hår på benene mere, skat. Det er okay. Det er ikke så slemt. Det er ikke så grimt. Som det ser ud. Så lige varm det godt op med din hånd også. Det kan vi da gøre. Så gør jeg bare sådan der. Jeg kommer ikke til at blive mandet op af det her på noget tidspunkt. Au! Prøv at sammenligne dem. Man kan godt se, hvorfor jeg lavede først. Det bliver sgu da godt, det der. Ja. Altså, jeg er umiddelbart meget tilfreds. Altså, jeg tror, jeg vil betale en professionel for det hellere. Altså, vi havde et før-billede. Og det her, det er lige efter billedet. Og man må sige... Jeg synes, der er en forskel. Au! Ja, jeg pyller. Men jeg synes jo, der er en forskel, og jeg kan godt være, at nu er det min første gang, jeg prøver at gøre det, og alle hårene er ikke væk. Men jeg synes, at det er blevet okay. Klap dig selv på skulderen, så. Det kan jeg godt. Easy mode. Så er du tilfreds med resultatet? Hej. Nå, hvorfor står jeg ikke? men altså, jeg holder på, jeg lige prøver at tage ind til sådan nogle professionelle, så lige få gjort det. Det kunne være spændende. Og så senere, så prøve at gøre det med noget laser i det her løg der. Mm. For at se. Var det lige den voksning for nu? Ja. Det tror jeg. Jeg skal med, når du får gjort det med en professionel, så jeg kan se det. Du skal også videooptage det, hvis du giver lov til det. Jeg skal lure teknikken af. Ja, sygt det.